Den danske ungdom drikker mere og mere nysgerrigt, men det er ikke klar over konsekvenserne. Når vi indtager alkohol, skader det cellemembranen og nervesystemet, fordi fedtet bliver nedbrudt. Vi har udført følgende forsøg for at vise det skadelige effekt. Her har vi 5 glas. Til hver eneste lille glas, der hælder vi 25 frø ned i. Lige sådan her. Hej, så er der ikke. Jeg er i gang med at skrive tal på. 0, 1, 2, 4 og 8. Det er efter, hvor mange små dråber af alkohol, vi skal sætte i dem. Der hældes 5 ml demineraliseret vand ned i. Godt med alt vand. Hej, jeg er i gang med at putte alkohol i vores glas. Det første glas, nummer 0, er et kontrolglas. Derved proppes der ingen alkohol i. Glas nummer 1 er det første rigtige glas, og der putter vi 1 dråbe alkohol i. Glas nummer 2 putter vi 2 dråber alkohol i. Hej. Ser du? Lige nu er vores små frø ikke helt dækket af vand, så vi bruger en pind til at rode rundt i dem. Og så skubber vi dem lidt rundt, så de alle sammen bliver dækket af vand. Der er nogen, der ikke vil lade. Nej, men de er alle sammen dækket af vand. Ja, de er alle sammen dækket af vand. Og til hver eneste glas bruger vi en ny. Så her har jeg markeret en med et et-tal. Og den bruger jeg selvfølgelig til glas nummer 1. Ja, er vi ikke enige om, jeg skal bare have godt nok. Og det der med de 2 pletter, den bruger jeg til glas nummer 2. Skubber dem lidt rundt, skubber dem lidt rundt, skubber dem lidt rundt, så de falder lidt. Hej! Nu har vi gjort det der med frøene, så skal de stå i 30 minutter. Vi har klippet noget toiletpapir ud i en cirkelform, og så har vi lagt det i vores pizzaskål. Hej, jeg er i gang med at sætte numre på pizzaskålen, både på låget og på bunden, så vi kan se, hvad det er, vi arbejder med. De skal have de samme numre, som de har. Se, så vi har 0, 1, 2. Det her kommer i den her. Vi venter de sidste 5 minutter på den der kaffe. Kom. Jeg har lige fået at vide af min gode kollega, at der skal tape på. Jeg er i gang med at putte tape på, fordi ellers så fordamper vandet der i min. Hvad er forskellen på en elefant og en løve? Hej, nu stiller vi så alle vores pizzaskål inde i det mørke lille rum. Og så er vi faktisk færdige for i dag. Hej, nu er der så gået et par dage, og som vi kan se, så er de små plantetingster, de er begyndt at vokse. Græs. Ja, de er så begyndt at vokse. Og som man kan se, og som man kan se, så her, der vokser de super meget. Og her, hvor der er alkohol i, der vokser de slet ikke. Ej, det er da besynderligt, hva'? Det er da super besynderligt. Hej. Vi har lige siddet og målt hver eneste lille karse-tingling ud fra, hvor lange de er. Se, det er det seje papir, vi har brugt til at måle med. Og så har vi så vores resultater skrevet ud på det her. Og nu vil vi så og så har vi så målt gennemsnitslængden for hver eneste lille karse. Ja, hej. Her ser vi så vores resultater, som vi så har lavet om til en fin lille graf. Som vi kan se her på siden af grafen, så ser vi gennemsnitslængden af spire i centimeter. Og som vi kan se, på hver eneste dråbe af alkohol, så bliver det simpelthen mindre og mindre. Ja. Og det her, det er så antallet af alkoholdråber i de 5 pizzaskåle. Og prøv at se, i vores kontrolglas, der er de jo blevet pænt store, ikke? Pænt store. Men som de går
så kan man se den negative effekt af alkohol på vores stakkels små spirer. Det er jo forfærdeligt. Og Men på en dermed nice er vores ting konkluderet. Alkohol har en negativ effekt på dig, og på mig, og på spirene. Ja, that's hot. Men det er bare B.